Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersyn i Skanderborg. Jeg vil vise jer universet af Pryms trykknapper. Det er kæmpestort, der er mange ting på bordet, og jeg vil gå igennem de ting, som gør det lettere at sætte forskellige trykknapper i. Trykknapper og snørring bruger vi rigtig mange forskellige steder. Det kan være, som jeg har her i min jersey-skjorte, hvor jeg har sat jersey-trykknapper i. Det kan være i bodystockings. Det kan være, når læsejlet på terrassen skal sættes op, så skal der snørring i, så krogene kan komme igennem. Så det er rigtig mange forskellige typer trykknapper, og mange steder de bruges. Men lad os kigge lidt på det. Pryms sortiment er bygget op på de her æsker med trykknapper. Som udgangspunkt kan man sætte dem i med en hammer med det værktøj, der ligger her i. Det her er sådan et standardværktøj, der ligger i de forskellige pakker. Og så ligger der små stempler, som passer til den specielle type trykknap, man har valgt. Her har vi nogle symboler, der viser, at det kan sættes i med hammer, det kan sættes i med tang, og det kan sættes i med et specielt prymværktøj. Når man har investeret i sådan en pakke med trykknapper, så er der mange af typerne, hvor der er mulighed for at kunne købe æsker uden værktøj, så man kan få suppleret med knapper, men man beholder og bruger det samme værktøj. En helt anden mulighed er at købe sådan en æske, hvor man får samling på knapper og værktøj, der passer til. Her ligger tangen i, og man får et rigtig godt overblik over det, man har. Jersey-trykknappen ligger her i. Der ligger den, der hedder anorak, som er den klassiske til sportstøj. Der ligger snørehuller i 4 mm, og så ligger der den, der hedder camping, som er den kraftigste trykknap. De fire er så ligesom grundelementerne i hele systemet, og ligger her i med god vejledning. En samlet brugsvejledning, der viser, hvordan man bruger tangen, og hver enkelt knap er beskrevet med hvilket værktøj og hvordan det skal bruges. Så her har man virkelig overblikket over, og tingene bliver ikke rodet sammen i en pose, for det er svært at skelne de forskellige værktøjer, når ikke man har det liggende i et ordentligt system. Der er også en lille hultangsmulighed med, fordi nogle af knapperne kræver, at man først trykker hul i stoffet, og der ligger to hulstørrelser med, så den kan fungere som hultang også. Tangen kan også købes separat, hvis ikke man vil have sættet, og man har investeret i mange af pakkerne. Samtidig er der også et sæt her med de her snaps. Snaps er en plastiktrykknap, som er meget enkel at sætte i, og også primært tænkt til lette ting, jersey og sådan nogle ting. Her er det en æske, hvor der ligger masser af farvede snaps, og der ligger værktøj til at sætte dem i. Tangen er ikke med i kufferten, men igen for at have overskuelighed, og det er jo sjovt især med børnetøj og noget at have mange farvemuligheder. Men lad os lige prøve at sætte et par knapper i, så kan I se, hvordan systemet fungerer. Hvis jeg for eksempel skulle sætte snaps i de her for eksempel bodystocking, så har vi tit sådan et lag, hvor der er mange lag her. Det er sådan en tape binder kant, som er lidt tyk. Det kunne også være heromme i nakken på en hagesmæk, hvor der er mange lag, man skal igennem. Jamen, så er det en god idé lige at prik hul først med en syl. Her har jeg sådan en kloversyl, som jeg simpelthen bruger et decideret hul. Og så kan jeg trykke knappen her ind igennem hullet. Det vil sige, at når jeg klemmer knappen sammen, så bruger jeg ikke kræfterne på at få spydet sat igennem stoffet. Så nu er spydet igennem her. Og så skal jeg lige have mit værktøj sat på. Det er sådan en lille silikonefjeder her. Og så er det skålen her, hvor forsiden af knappen skal ligge i. Og så skal jeg have modparten på den anden side. Og den sætter jeg lige på her. Og så skal jeg have skålen. Der skal jeg have forsiden af knappen ned i. Og så klikker jeg dem sammen her. Og med tangen, der har man sikkerheden for, at tingene er lige over hinanden. Der er ikke noget, der bliver trykket skævt. Bum, den sidder helt godt fast her. Sådan. Og så har vi knappen på.
Men altså en god idé lige at forprikke hullet, sådan at ikke vi skal bruge kræfterne på eller bøje spidsen på snappen her. Så i med den her. Og så er der så lige lidt gennemtænkning her med at få tingene vendt rigtigt. Så når vi lukker her, at de kan knappe sammen, at man ikke får spejlvendt knappen. Og det er det samme værktøj til begge sider. Sådan her. Men jeg har god kontrol over det her med tangen. Og de her snaps kan kun sættes i med tang, for det kræver den der fleksibilitet, der er i den her lille silikonefjeder. De kan ikke sættes i med hammer. Sådan der, så har vi en fin tryklås her sat i. Hvis for eksempel man har brug for at sætte knapper i enten enkelt lag, eller nogle steder, hvor man ved, der skal rykkes meget, for eksempel i sådan en hagesmæk, der bliver flået fra hinanden, så er det en rigtig god idé at forstærke jerseyen først. Og der findes der de her power dots. Power dots er simpelthen små forudklippede cirkler i et meget stærkt materiale. Det er en fliseline, men det er altså en fliseline, som ikke giver sig på nogen leder, og det forstærker, når man skal sætte sådan en trykknap i. Så power dots, den ligger i de her pakker med de her to størrelser i. Og her til sådan en jersey-knap, så stryger jeg bare lige den lille knap på, og det her det er altså i enkelt lag. Sådan der, de bliver lige strøget på her på bagsiden. Og så sætter jeg jersey-værktøjet i. Sådan her, og der har vi en foran bagside, som har de her fem pigge. Og så har vi en knapside med en dut og en med en ring, der skal tage imod dutten. Og her skal ikke laves nogen huller på forhånd. Jeg placerer den her midt i powerdotten. Sådan der. Og så skal vi have en i den anden side. Så har jeg knappen sat i med dutten her. Og hvis jeg skal lukke sammen sådan her, så skal jeg have ringen her på denne her side. Og så ind med de to andre sider her. Og det her kunne jo sagtens være sat imellem to lag stof for at forstærke. Men det er altså en god idé at give den ekstra forstærkning. Så det her stof, som er så elastisk her, når nu knappen er sat i, så er der ingenting, der kan give sig her. Og så kan den tåle, at vi tager fat og rykker af og på. Så en god forstærkning, når vi er i enkelt lag, og især også i jersey. Så det er simpelthen at skifte de her stempler, uanset om det er campingtrykknapper, anoraktrykknapper, jersey eller de mindre snørre huller. Her i tangen, den har et slid. Når man har haft den her, har jeg haft i mange år. Jamen de her kæber kan blive trætte, fordi man har taget stempler ind og ud. Så har du en tang, hvor værktøjet har en tendens til at falde ud, så har du muligheden for at købe friske værktøjer til at sætte ind i kæberne her på tangen. Der følger også denne her lille værktøj med, når man køber tangen. Og nogle gange så er de her blevet mast så hårdt fast, at man har brug for hjælp til at få dem prikket ud. Og der er det simpelthen meningen, at man lige sætter denne her ind, og så trykker den værktøjet ud, sådan at det er til at få fat i, og det så falder af. Så et fint lille værktøj til at hjælpe med, at især de små stempler kan være svære at få fat i her. Men nogle af
æskerne, der er der kun symbol for hammer. Og det er simpelthen fordi, at her er diameteren så stor, at trykket, vi vil kunne ligge med tangen, det falder på det forkerte sted. Så når vi er over i sådan nogle større snøringe, så skal vi sætte i med hammer. Og det kunne for eksempel være sådan noget canvas, hvis jeg skulle have det her læsejl op at hænge. Jamen, hvis det er et læsejl, hvor jeg ikke har ret mange ombuk, så vil jeg igen også bruge at sætte power dots på, fordi der er virkelig et træk i sådan noget stof. Så vi stryger lige en stor power dot på her. Og når man køber sådan en pakke her, så ligger der en hugpipe, som man kan vælge at stanse ud med her. Hammer, så der bliver et rundt hul. Det kan dog i nogen, og især når vi er over i møbelmaterialerne, være svært at få hugpipen til at slå til, til at kan komme igennem, og især hvis man har flere lag. Så der vil jeg anbefale, at man simpelthen klipper sådan en lille, kryds, i stedet for at bruge hugpipen, så man på den måde laver hullet til snøringen. Sådan her. Så har jeg lavet sådan et lille kryds. Så fik jeg klippet mit kryds, og jeg har lige klippet spidserne af hjørnerne på krydset her. Sådan her. Og så skal den trækkes nedover. Og ringen ned ovenpå her. Sådan. Og så er det så den anden ende af værktøjet her, vi bruger til at lægge ned over, og så er det med hammerslag. Vi slår den fast. Pas på fingrene. Og så har vi en fin snørering sat i, og her er det i enkeltlag stof, og der er virkelig styr på det med powerdotten. Så en god måde at sikre, at stoffet ikke vil komme til at travle op, og stabiliteten er der, når der kommer pres på snøringen. Pryms trykknap univers rummer en hel del forskellige trykknapper til alle mulige forskellige projekter, vi har gang i. Så med denne her lille gennemgang, så håber jeg, at du har mod på at gøre dit syarbejde færdigt med flotte trykknapper. Rigtig god fornøjelse.